Asiatisk hønsesuppe med fully dumplings er perfekt til de koldere danske måneder. Det er den ultimative comfort food, som både varmer og mætter, så det er også sundt. Jeg starter med at rive noget frisk ingefær og hvidløg. Det varmer jeg op med sesamolie med noget fint hakket forårsløg og peber. Når man kan dufte alle ingredienserne i luften, tilsætter jeg min hønsefond. Jeg bruger i dag en hjemmelavet, men man kan også bruge bouillon. Så skærer jeg gulerødder, shiitake-svampe og bok choy i spiselige bidder og kommer i suppen. Den her suppe smager fantastisk, som den er, men hvis den også skal med, skal være dumplings i. Jeg kommer bare en håndfuld fully dumplings i min suppe, og så er alting klar efter kun 3 minutter. Til den her suppe foretrækker jeg fully med svinekød, da det er en renere smag, og man kan bedre smage alle nuancerne i suppen. Til servering gør jeg noget koriander, chili, resten af mit forårsløg og bønnespirer klar. Jeg smager suppen til med soja, eddike og salt, og så kommer jeg suppen i en skål sammen med alle mine toppings. Når jeg har lagt mine dumplings i suppen, så elsker jeg at komme en crispy chiliolie på dem. Det her er det perfekte til det kolde vejr.